univers. Ja, så må du jo komme, når du ligger i regnsten. Puskov har læst et sted, at nu er det videnskabeligt bevist, at cancer er en psykisk betinget lidelse. Så hun mener, det er min skyld? Det er da ikke noget, hun mener. Det er da noget, hun har læst. Det stopper nu, det der! Det